Ja, det skulle vi godt spørgsmål. Nej, kun i sky. Jeg har fået Grete. Kim eller hvad? Island eller fra døren, så de tager og folder det sammen. Mit bare et lille bitte grin, så kan du få mig til at smile. Og det bedste som jeg vil er... Nå ja, det er jo dig. Der kommer lige en kost. Jamen, vi skal holde. Ej. Så vi ligner det. Kan vi lige 20 minutter, så er vi færdige. Ja. Så gør vi det bare selv. Hvad var det, der gik derude? Simon, kan du ikke få en væk diskussion? Hej. Det er dumt, det er dumt. Ja, det er dumt. Det er dumt, det der. Har du ikke snakket med Torben, altså? Velkommen til Ja, Morten Trolle, en del af Science Mix. Det er et fantastisk univers, hvor man kan lidt af hvert. Det dækker et virilt ung handdyr med lyster derovre. Med et klik kan man jo blive venner med en masse bekendte. Greve Gymnasium, der er ikke mindst over 1400 mennesker herude, som er en del af det. Meget hurtigt. Vi har bygget din polterappen op som et skoleskema. Du skal igennem en række fag, og består du et fag, så får du et bogstav, som er en del af et retsværk til din Lang aften, tror jeg. Er du overrasket? Ja, det må man sige. Den havde du sgu ikke lige luret? Nej. Ja, lige den del af det havde jeg ikke. Lidt troet, det var i morgen, men det var det ikke. Nå, lad os komme ind i bussen. Puha. Men i hvert fald, vi kan starte. Hvor mange af jer har ved noget som helst om det? Bare den mindste smule. Så har vi et angreb offense. Det kan bare være lidt større, der med. Det er bare pludselig, så gør det der. Hold nu massen, du er så stor altså. Ja, Tabu Shower Power. Energidrik i projekt af Tabu Records. Du skal ikke få den kastet, hvis det ikke er for. Du fik du den, og jeg lige pisset på ham lige inden. Så var jeg en af. Det var det. Tak. Ja, Tabu Shower Power. Energidrik i projekt af Tabu Records. Lige til, når den er færdig.
Hun siger, det er nu. Man skal jo lige til. Det var sådan her. Det er helt klart, at jeg tog det. Hvad skal du have? Hvor skal du have? Hvor jeg følger med i, om trolde siger det rigtigt, går op i det, og er strengt taget sensor på troldes, både sensor og eksaminator på troldes tale. Så mine herrer, trolde. Ja. Scenen er din. Tusind tak. Kammerater! Ja! Ja tak! Ligesindede og andre kvindeforkæmpere. Mange år har vi set ulighed, uretfærdighed og tyranni overfor det almindelige menneske og den hårdt slidende arbejder. Hørt! Kapitalismens grådige og frådende ansigt har igen og igen afstedkommet undertrykkelse og slaveri i alle samfund mod de laveste samfundslag. Yes! Hørt! Mange mener, at dette har ændret sig. At den sociale ulighed er ikke eksisterende, eller i hvert fald så utydelig, at den er blevet et accept... det kan I forstå. At den er på et acceptabelt plan. Længe leve socialismen! Længe leve kvindefrigørelsen! Vent på applaus! Jeg siger frihed, lighed og søsterskab! For det kvindelige køn som sådan er i sandhed det 21. århundredes reelle proletariat. Divisionen fra chauvinister og andre reaktionære elementer i den internationale samfund. Skål! Kom med formand på SU. Er der mere? Er der mere? Sig noget mere, Trolle! Er der mere? Ja, sig noget! Er der mere? Hey, sig noget nu. Er det rigtigt? Bedændelse er et første, så derfor, selvom Angela Merkel ikke kan. Kvinder kan leve uden mænd. De kan overflødiggøres via partenogenese. Altså dannelse er et foster uden befrugtning med en sædcelle. Er det rigtigt? Jeg er med jer! Længe leve socialismen! Og længe leve kvindefrigørelsen! Applaus! Nej, det er dumt. Hvad så, Trolle? Det kommer til at gå. Ej, hvor er det dumt. Tror du skal have massage, Trolle? Nej, det kommer til. Stille og roligt. Kom nu bare. Roligt. Så er det langsomt at spørge. Satan!
Det er pænt ud, ikke? Hvad hedder de? Hvad er det, jeg skal med det? Den skal bare ned. Du har en mand. Den skal bare ned. Du er lige lagt en halv liter vodka ned i her.